hen og kiggede til manden bag hesten. Han var død for længst. Ja, det var der jo ikke noget at gøre ved med Per Skærbæk, så han løste ham fra halen og slæbte ham ind i en møding, hvor han begravede ham. Og så red han ellers hjem, som om ingenting var passeret. Forbrydelsen blev aldrig opklaret. Måske havde nogen set det, men de sagde ikke noget om det. Man havde ikke lyst til at sige noget om Per Skærbæk, for man var bange for ham. Så han levede livet igennem i god rolighed og døde stille og fredeligt i sin seng, da hans time var kommet. Men nu kunne folk jo nok se, at den havde været gal med ham. For hver evig eneste nat så red han ligesom Beierholm-kadetten afsted på sin hest, sådan så gnisterne føg af dens hove og ild funkede ud fra dens næsebor. Og han var ikke som Beierholm-kadetten en fredelig og stilfærdig mand. Nej, hvis han fik øje på nogen, ja, så red han lige ind på dem, så de måtte springe for livet, for ikke at blive redet ned. Og når Per Skærbæk passerede den, kunne de høre hans rå latter. En gang var der en mand, der ikke nåede at komme væk. Han snublede og faldt lige foran hesten og var klar over, at nu var hans sidste time kommet. Hesten red der også hen over ham, og han hørte svirpet af en ridepisk i sit øre. Men der skete ikke noget, for hverken ridepisken, hesten eller Per Skærbæk var af denne verden. Folk klager deres nød til præsten, som til sidst indser, at han må gøre noget alvorligt ved sagen. Dengang ligger præstegården et godt stykke fra kirken, og en aften ved 11-tiden giver han sin kusk Bertel ordre til omgående at spænde for vognen og køre til kirkegården. Og da de kommer frem dertil, tager præsten, der ellers har siddet tavs, sine handsker af, rækker dem til Bertel og siger: Nu bliver du her og venter til jeg kommer tilbage. Og uanset hvad der sker i og omkring kirken, må du ikke forlade dit kuskesæde. Du kan kende mig på, at jeg forlanger mine handsker tilbage, som jeg nu giver dig, og siger, kør så i Jesu navn. Det forstod Bertel godt. Bertel hører nu råbende stemmer, skadefru latter og buller derindefra. Og der lyder hastige trin i gruset. Et øjeblik efter åbnes lågen ind til vognen. En træder op, sætter sig tungt i sædet, og en stemme, der lyder ganske som præsten siger: Kør så til, Bertel. Bertel husker imidlertid, hvad præsten har sagt, så han foretager sig intet, og lidt efter mærker han, at noget forsvinder fra vognen.